Alle, der bor i Storkøbenhavn, ved, at der er kæmpe store trafikale problemer i området. Kører man i sin bil fra Lyngby om morgenen ind på arbejde i København, så kan det snilt tage en time at komme på arbejde, fordi der er så travlt og så mange biler på vejene. Når man skal hjem igen om eftermiddagen, er det næsten endnu værre. Nogle politikere vil straffe de mennesker, der har brugt rigtig mange penge på deres bil, ved at indføre en betalingsring omkring København. Det er jeg lodret imod. Jeg synes derimod, at vi skal udbygge vejnet løbende, så man kan bruge sin bil på alle tidspunkter af dagen, hvis det er det, man gerne vil. Men samtidig synes jeg også, det er vigtigt, at vi har et effektivt offentligt transportsystem, som kan fragte folk fra A til B. Derfor går jeg også ind for, at vi får lavet en letbane, som går fra Lyngby i norddelen af Storkøbenhavn og ned langs Vestegnen, for på den måde bliver det nemmere for folk at komme fra A til B på en effektiv måde. Jeg er træt af snak, og jeg efterlyser politisk handling. Derfor stiller jeg selv op til Folketinget.